Og bare sige noget lige. Man skal bare klikke. Telefonen der bygger. Det var min. Lad os som om, at kameraet ikke er der. Fuck, det er filmstød. Hvad kan du lave? Ja, nogle World Trade Center i luften selvfølgelig. jeg er jo kendt som Mr. 9/11. Nå, så det er du. Jeg er jo jeres bedste stjerne. For at komme og skyde ind, jeg kender. Ja. Hvem kender du så? Jeg kender kameramanden. Det er godt, det udstyr, det virker ikke rigtigt, hva'? Nej, det gør det. Så. Det kan du ikke. Ja, fanden. Go. Boom. Oh fuck! What the hell is that? Det tror jeg næsten. Vil du godt stoppe?